Den lille prins, 27. og sidste kapitel. Og nu er det skam allerede seks år siden. Jeg har aldrig fortalt historien før. De kammerater, der genså mig, var glade over at finde mig i live. Jeg var ked af det, men jeg sagde til dem, det er bare fordi, jeg er så træt. Nu har jeg trøstet mig lidt. Det vil sige, ikke rigtigt men jeg ved bestemt, at han er vendt tilbage til sin planet. Til vi daggry var hans læge er forsvundet. Det var ikke særlig tungt. Og jeg elsker at lytte til stjernerne om natten. Det er som 500 millioner bjæller. Men der er sket noget højst besynderligt. Jeg havde glemt at sætte lederrem på den mundkur, jeg havde tegnet sin lille prins. Han har aldrig kunnet binde den på sit for, og jeg må spørge mig selv, hvad er der sket på hans planet? Måske har fået virkelig spist hans blomst? Snart siger jeg til mig selv, nej, bestemt ikke. Den lille prins lukker hver aften sin blomst ind under en glasklokke, og han skal nok passe på sit for. Og så er jeg glad, og alle stjernerne der. Snart siger jeg til mig selv, men det jo adspredt en gang imellem, og mere skal der ikke til, en aften har han måske glemt glasklokken, eller også fået lydløst, sluppet ud en nat. Og så forvandler alle bjællerne sig til tårer. Det er et meget stort mysterium. For dig, der også holder den lille prins, såvel som for mig, vil intet i verden mere være det samme. Alt efter som et ukendt får et eller andet sted, ingen ved hvor, har eller ikke har spist en rose. Se en gang på himlen og spørg dig selv, har fået spist blomsten, eller har det det ikke? Og du skal se, hvor alt bliver anderledes. Og ingen voksne vil nogensinde kunne forstå, at det er så umodeligt vigtigt. Dette er for mig blevet det smukkeste og det tristeste landskab i verden. Det er det samme landskab som på den foregående side, men jeg har tegnet det endnu en gang for rigtigt at vise dig det. Her var det, den lille prins kom til syne på jorden og senere forsvandt. Læg nøje mærke til dette landskab, så du kan være sikker på, at du kan kende det igen, hvis du engang skulle komme til Afrika og drage igennem ørkenen. Skulle det ske, du kom forbi, så bønfalder dig, om ikke at er for travlt, og tvæl blot en lille stund under stjernen. Og hvis et barn kommer dig i møde, og hvis han ler, og hvis han har gyldent hår, og hvis han ikke svarer, når du spørger, så kan du nok gætte, hvem det er. Og så skal du være sød. Lad mig ikke gå og være ked af det, men skynd dig at skrive til mig, at han er kommet tilbage. Og det var slut på den lille prins.